Først og fremmest så vil jeg sige velkommen til, og velkommen til Amino TV, og velkommen til Michael fra Surf, som vi har på besøg i dag. Velkommen til dig, Michael. Tak. Det er jo en spændende virksomhed, I har, synes vi, og derfor så kunne jeg også godt tænke mig, at du lige kort forklarede konceptet omkring virksomheden for dem, som ikke kender til Surf. Ja, selvfølgelig. Surf er en smartphone-baseret løsning til travle caféer, stadions, teatre, barstolsteder. Alle steder, som har en kø eller ventende gæster, specielt inden for mad og drikke. Det vi gør, det er, at vi lader gæster vælge produkterne i vores app, det vil sige sådan et sted som Koncerthuset eller Parken, sætter deres menu op i vores app, og så kan man vælge sine to franske hotdogs eller sine to glas vin til pausen i Koncerthuset, betale med sit kreditkort eller pay. På sigt kan det også være, at der kommer PayPal og mobile pay, og vi er fuldstændig uafhængige af betalingsløsninger. Vi indarbejder det, som folk gerne vil have. Og når man så har brugt sit kreditkort, så får man pisset et pinkode, som man så husker til næste gang. Og så får man kvittering, hvor der står, hvor man skal hente sin produkt, eller hvornår det kommer ned til ens bord, eller hvornår det kommer op til ens række på stadion, osv. Vores system er så fleksibelt, så det kan passe til hvilken som helst café eller stadion. Så det vil sige, at fordelen er egentlig, at vi tager selve bestillingen og betalingen væk fra medarbejderen, som for derved får frigivet 60 sekunder. Vi laver en digital kø for kunden, som ikke skal stå i køen og kede sig, men rent faktisk bare hente, når det er klart. Så det er en win-win for begge parter. Okay. Hvordan kom I på det her koncept omkring Surf? Vi har lavet et par ting før, og synes egentlig, at hele hospitality-branchen var gået i stå med hensyn til digitale tjenester. Det så ændret sig nu, og der kommer rigtig mange ting, apps og så videre til barlivet og så videre. Men på det tidspunkt, da vi startede for 2 år siden, så synes vi, der mangler noget. Og det, der generede også mest, det er det her med at stå i kø inden på en bar, hvor man allerhelst bare vil blive nede med vennerne, men også i teatret, man skal stå børn forestillingen og bestille, når man er forlystelsesparken, men man meget hellere at være i vandrutsjebanen, end at stå i en kø til isen. Så det var det, vi synes, der var det største problem for kunden og slutbrugerens side. Så det var det, vi ville fikse. Da vi så begyndte at snakke med alle forhandlerne, kunne vi se, at de har et kæmpe problem med køer, fordi køer skræmmer flere kunder væk. Der er ikke nogen af os, der har lyst. Vi lader være med at købe, hvis der er en lang kø. Så vi kunne godt se, at der var en anden fordel på begge sider. Og så gik vi i gang med at lave vores beta-version. Okay. Kan man bruge Surf kun i Danmark, eller er det også i udlandet på nuværende tidspunkt? Vi er i UK, hvor vi har en 10-12 forhandlere på. Der har vi et par konkurrenter også, men der går det endnu på. Så er vi i Sydafrika, hvor vi også langsomt får flere og flere på. Der har vi ikke nogen konkurrenter, så der kan vi godt mærke, at der er vi first movers. Så det er Danmark, UK og Sydafrika, så er vores plan så at komme til US på et tidspunkt. Okay, men det er et produkt med rimelig stort potentiale, sådan er det ikke. Altså jeg tænker, at der er vel mange, der gerne vil slippe for at stå i kø rundt omkring, og specielt måske i England med popkulturen osv. Ja, og også hele deres sprogskultur. Vi bliver brugt også i Danmark faktisk af virksomheder til medarbejdere på en virksomhed, som skal have sin kaffe. Hvis de har sådan en kaffebar, skal man til at se. Så bestiller man fra sin arbejdsplads, og så får man besked, når det er klart, og går man ned og undgår kø. Det kan man også gøre med sin frokostpause, med sin mad i frokosten osv. Og det er jo ret stort i London, så det vinder vi ret meget på. Men du har ret, der er mange segmenter, som kan bruge vores app. Lige nu er vi teatre, stadions og koncerter er virkelig en no-brainer. Men på sigt, når folk har vores på telefonen, så begynder de at spørge, nej, kan vi ikke også bruge den på vores skole? Vi har mange gymnasier, der bruger det til fredagsbar. Så er der nogen, der spørger, nej, kan I ikke også kontakte vores lokale pizzerier og sørge for, at de bruger det osv. Så der er mange steder, det kan bruges. Okay. Den største udfordring i jeres vej til der, hvor I er i dag, hvad vil du mene, det har været? Man kan sige, fordi vi har været så tidlige, så har vi både skulle uddanne forhandlere til at forstå, at mobilbestilling og mobilbetaling, og det er ikke for, vi skal ikke forveksles med iSettle og PayPal osv., men at forklare dem, hvad fordelen er, hvor nemt det er at komme i gang. Det lyder som et meget kompliceret system, men i virkeligheden skal de bare sætte deres menu ind i vores system, eller vi gør det for dem, og så er de sådan set i gang.
det hele er browserbaseret, så man går bare ind på vores hjemmeside, og så modtager man sine bestillinger der. Så det er utroligt nemt at komme i gang, men det her, vi skulle ligesom skulle fortælle, vi skal også fortælle fordelene, og når vi så har gjort det, så skal vi så fortælle slutbrugerne, hvorfor det er smart også. Så vi har ligesom en pædagogisk opgave på to områder. Okay. Så er der en bruger her, som hedder Kickass, som har stillet nogle spørgsmål til dig. Og hans første spørgsmål her, det er: hvad er jeres mål for fremtidig vækst? Lande og butikker og så videre. Jeg siger, i Danmark, der regner vi med 100-150.000 brugere inden for et år til halvandet. Og det skal vi gøre ved at i hvert fald have 200-300 forskellige butikker og forhandlere inde i vores app. Med hensyn til landet, så skal vi bevise vores værd i UK og Sydafrika, men primært UK, og så skal vi til USA inden for en kort tid, helst inden for et år. Okay. Så spørger han også, hvad gør jer bedre end jeres konkurrenter? Altså nu nævnte du selv PayPal og iSell, og han nævner så også Square her. Så hvad gør jeg? Hvad udskiller jer fra dem? Vi ser os faktisk ikke som konkurrenter til dem. Og det nu PayPal er også karakteriseret som lidt andet end Settle og Square. Square og iSettle er smarte for en massør eller en frisør, som bare gerne vil modtage et kort, stikke op i deres egen telefon, og så bruge iSettle som en egentlig en dankortterminal i virkeligheden. Det er skidesmart. Det kan vi ikke konkurrere med, selvom de ikke er specielt meget billigere end os. PayPal er en wallet, så dem kan vi indarbejde i vores app som et betalingsmiddel. Vi kan putte hvilket som helst betalingsmiddel ind. Det kan være Google Wallet, det kan være PayPal, det kan være MobilePay, det kan være Pay. Alle kreditkortene indarbejder i vores app, så du som bruger vælger, hvad du helst vil betale med. Så de er heller ikke en konkurrent. Det vi gør, det der adskiller os fra dem, det er, at vi har en hel menu, så du kan vælge, hvad du vil. Vi kræver en digital kø, så du faktisk bestiller. For eksempel på festivalspladsen, så ligger du på græsset og bestiller via os. Det vil sige, at du ikke skal stå i hele den kø, hvor man afgiver sin ordre og betaler. Det skal man både med, hvis det er iSettle, som fastfoodstedet de modtog, så skulle du hen den kø, hvor man betaler. Betale via iSettle. Det undgår man. Det vil sige, at du får en besked, når du bare skal gå hen i afhentningskøen og hente dine ting. Så på den måde er vi mere en bestillingsapp, end vi i virkeligheden er en betalingsapp. Selvom vi selvfølgelig klarer begge dele. Okay, så man kan sige, at de faktisk måske to forskellige, I kan måske endda drage fordel af dem, der er nævnt her. Kan man sige. Ja, ja, og man kan sige, i forhold til dem, så det, som vi synes, de lidt har glemt, det er at give brugerne en fordel. Fordi tit, når man hører om de her smarte wallets, så tænker man, hvorfor skulle jeg overføre penge til den her wallet, eller have det her nye betalingsmiddel. Der har vi en service for brugerne, fordi de kan vælge, hvilket betalingsmiddel de vil. Vi gemmer deres oplysninger, så næste gang kan det være at betale med 4-sifrede pindkode. Plus de får noget mere ud af vores app, ved at de rent faktisk også undgår køen, og ikke behøver at stå og vente på en ung bar. En ung bartender eller noget andet sted. Okay. Næste spørgsmål fra Kickass her er: hvor mange downloads har I af jeres app, og hvilke markedsføringstiltag har I brugt for at skaffe downloads? Vi har omkring 10-15.000 downloads, som det er nu, og det stiger hele tiden. Det stiger i takt med, at vi får flere og flere forhandlere på. Vi gør ikke særlig meget for at få folk til at downloade vores app. Fordi når folk downloader vores app, så synes de ikke, at det er en fantastisk app, fordi lige deres lokale pizzeria ikke er på den. Det, der er godt for vores kunder, altså det vil sige koncerthuset, gymnasiebarne osv., det er, at de kan fortælle deres brugere, download det her og få gavn af det med det samme. Så vi har ikke brug for en stor brugerbase, før det giver mening for f.eks. nogle koncerthuset, fordi de selv skubber det ud til deres gæster. Så for os er det vigtigste markedsføring, det er at få Betty Nansen Teateret og Sommerland Sjælland til at kommunikere ud, at nu har de altså SERP, og man skal bruge det. Så vi gør ikke ret meget for at få downloads, ud over de steder, vi er. Okay. Hvordan markedsfører I så over for jeres B2B-kunder, man så må sige? Det er et godt spørgsmål, og det er altid en udfordring. Der laver vi nogle forskellige gimmicks. Vi cold caller selvfølgelig, vi bruger netværk.
PR også en del. Så altså, det er de sædvanlige knapper, vi trykker på. Så hvis der er nogen, der har nogle gode idéer, så er de velkommen til at komme til mig. Det kan jo være. Ja, næste spørgsmål. Hvad har I af fremtidsplaner for Surft? Jamen altså, det er jo det her med at blive den foretrukne bestilling og betalingsapp i Danmark. Få sat os på markedet i UK, og så komme ud over stepperne i specielt tre store byer i USA, og få positioneret os der. Og så tror jeg, at der er nogle andre ejere, der kunne vækste os hurtigere og bedre på det tidspunkt end os. Så det er nok en exit inden for en 3-5 år i periode. Okay. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvor langt er det produkt, I har nu i appen Surft? Hvor langt er det fra jeres oprindelige idé omkring det her med at afskaffe køerne? Det er et rigtig godt spørgsmål. Vi havde faktisk designet og lavet det til bar oprindeligt. Men vi kan godt se, at barmarkedet er ikke der, hvor vi slår igennem først. Det er at downloade en app og putte sin kreditkortoplysninger ind. Men hvis man allerede har brugt det, fordi man har været i teatret eller købt sin sandwich fra sin lokale pizzeria eller noget stil, så er det rigtig smart at bruge på en bar. Så vi fandt hurtigt ud af, at vi faktisk har ændret vores produkt, så det... Vi har faktisk på verdensplan et ret unikt produkt til teater, fordi vi kan nogle ting, som andre ikke kan. Og det er nogle ret store ændringer fra det, vi startede ud med. Måske også større, end vi havde regnet med, da vi startede. Men omvendt er det, og dertil skal det også sige, at vi er nok også langt fra, hvor vi ender. Der er virkelig mange spændende ting, man kan gøre ved det her produkt, som gør det endnu mere attraktivt for de forskellige forhandlere at være en del af Surf. Så vi er bestemt ikke færdige med at udvikle, det gør vi hele tiden. Så det er ved at være et rigtig, rigtig stort system. Man tror, at det er meget simpelt at lave sådan en bestillingsapp, men i virkeligheden skal det kunne så mange forskellige ting, fordi at hvert enkelt segment efterspørger noget forskelligt. Så det har taget tid at udvikle, og vi er stadig i gang. Okay. Jamen Michael, det var faktisk de spørgsmål, som jeg havde til dig. Så du skal have rigtig mange tak for, at du ville deltage og for dine svar. Ja, og hvis der er nogle af mine brugere derude, der har en café eller noget andet og nysgerrig på, hvordan de kan bruge Surf, så må de endelig kontakte os. Det skal vi sige videre. Hvad skal du i gang med nu efter interviewet? Faktisk skal jeg tale med en venturekapitalfond om kapital, så det er også lidt spændende. Spændende. Det kan jo være, at vi skal lave et interview mere, så når jeg har fået kapital. Det må vi se på. Ja, lad os se på det. Held og lykke med det i hvert fald, ønsker vi dig herfra. Okay. Tak for det. Kan du have en god dag. Tak for det. Hej. Hej.